Jeg har lavet en maskine her til at beregne siderne i en trekant ud fra, eller via trigonometri, ud fra de sider, vi nu kender i trekanten. Heroppe, der kan jeg skrive de sider som vi nu kender på disse 5 tomme punkter her. Vinkel A, vinkel B, side A, side B, side C. Hvor at side A, det er den side, der ligger modsat vinkel A. Side B, den ligger modsat vinkel B. Og ligeledes fra side C, det er så hypotenusen. Hvor at vi antager, at trikken er ret vinklet. Og hvis jeg så, når jeg nu skriver et tal ind, jeg kan skrive 30 grader for vinkel A, og 10 for længden af side A, så kan vi se hernede, jeg kender siden A og vinkel A, så beregner den hurtigt siden C ved at sige, det må være siden A delt med vinkel A, sinus af vinkel A, og hvilket så giver 20. Her på side B, der er den gjort det, at den tager siden A og dividerer den med tangens af vinkel A. Og det har du dog i dit skema herovre. Ja. Okay. Og det står så hernede. Ja. Og her i den sidste kolonne, der er så sat den til at beregne den sidste vinkel, den vi ikke kender endnu. Vinklen B. Og den må være 60 grader, fordi vi har en vinkel som en trekant altid 180 grader. Vi ved, at der er 90 grader her, og vi ved, at der er 30 grader her. Så derfor må, det giver 120, så derfor må 180 minus 120 være lige med 60. Mm-hmm. Og det virker med hvilken som helst kombination af sider. Vi skal bare kende mindst en side og en vinkel. Eller 2 af siderne.